skal ud og til venstre, og så samler jeg op lige 5 meter længere hen ad vejen, og så fuldt følge efter mig. Yes. Det her det er det følge, vi skal igennem en portvej, så kører vi hen til direktøren, så går vi op på Peter, yes. Så er det en direktør fra Finland også. Okay. Vi har fabriksmøde, Hartmann i dag, lige på fabrikken. Ja. Så der er lidt aktivitet på ledelsesniveauet, men det forstyrrer ikke os. Nej. Og vi forstyrrer dem. Nej, okay. Så det bliver rigtig, en rigtig god formiddag. Glimrende. Men hvis vi lige holder op til Lars, eller noget, som vi kan få. Nej, det er et billede. Ja, det skal vi da have. Ja. Lars, du har cyklen med, kan jeg se på taget. Hvad så? Skal du? Jeg skal cykle i morgen. Nå, hvorhen? Fra Nakskov til Nykøbing Falster, tror jeg det er. Okay. Ja. Er du i form? Ja, du var ikke med til Team Rynkeby i år? Nej, det var jeg ikke. Men jeg var lidt rundt i Danmark. Nå. 4 dage med nogle venner. Okay. Og jeg skal til USA og cykle her i efterårsferien. Okay, godt. Ser vi dig næste år i Team Rynkeby? Det ved man ikke. Måske. Nå. Jeg har været med 5 gange. Ja, det var det. Så. Lars, vi er glad for, at vi kan få dig ud til Dønder og ind på en af vores virksomheder. En af de virksomheder, som